Det virkede fuldstændig ligesom at printe med en normal printer, så det er ret fedt ligesom at have åbnet for nogle muligheder med at kunne printe sådan noget her og 3D-printe mere, for det kunne virkelig lave nogle meget federe produkter, end hvad man ellers har lavet før i tiden. Vi har lige lavet et projekt, hvor at eleverne som intro til det fag, jeg underviser i, som hedder digital teknik, skulle lave en masse bud på nogle forskellige fysiske ting. Mere specifikt så var det sådan en japansk hverdagsgadget, som hedder en Shindogu, som er noget, som ser ud som om det virker, men som i virkeligheden ikke virker. Og der var mange af dem, som gik herned, også uden at jeg vidste, og printede alle mulige ting og brugte dem til at lave deres prototyper med. Så det var en super god oplevelse for mig. Vi fandt så på at lave sådan en isterning i bakke, der kan forme din kop af is, i stedet for at bruge isterninger. Vi havde ligesom lidt problemer med, hvordan man laver en isterning i bakke, når man er i skole. Altså sådan normalt, så ser man jo for eksempel, at det er lavet af metal eller sådan silikone, et eller andet. Men det er ikke lige noget, man sådan har af sådan materialer og noget, man ikke lige former bare sådan lige. Så vi tænkte, at 3D-print kunne være en rigtig god måde at lave en prototype på, som ligesom ikke er sådan fuldstændig det samme som det vi godt ville, hvis det skulle for eksempel skulle være silikone, men det kunne give et rigtig godt indblik i, hvordan det skulle fungere. Jeg er en teknisk type, og jeg er god til at programmere, men jeg er ikke en værkstedsfører. Jeg har heller ikke tid til at være værkfører på skolens maskiner. De skal helst være noget, som kan indgå naturligt i det, som eleverne har lyst til at lave i de forskellige fag. SimplePrint gør det absolut mere imødekommende at gå ind i det rum, hvor de her maskiner står og gå i gang med det, uanset hvem man er eller hvilke forudsætninger man har. Jamen, altså jeg synes, det virkede super nemt. Altså sådan, jeg havde aldrig 3D-printet før, så jeg havde ligesom taget lidt afstand til det før. Men ligesom da jeg prøvede det her, så var det bare simpelt. Altså det fungerede, og det holdt mig ligesom i hånden igennem processen. Jeg kunne forstå, hvad der var, der skete, og altså, det virkede fuldstændig ligesom at printe med en normal printer. Softwaren er bygget op på en sådan måde, at man kan se, at det også er til mig. Og det er grundlæggende det, som vi køber maskinerne ind til, det er, at eleverne skal eksperimentere på alle mulige måder og have lyst til at bruge det i deres projekter.